I have a dream. I have a dream. I have a dream. Vi sorte har fået bedre forhold. I dag må sorte og hvide gifte sig med hinanden. Vi har fået stemmeret. Det havde vi ikke i Alabama for 50 år siden. Vi har kæmpet for vores rettigheder. Nu er Barack Obama præsident, en sort præsident. Faciliteter i den offentlige sektor er ikke separate. Nelson Mandela har gjort en forskel. Han har stået fast ved sin mening og har gjort en indsats for ligestilling mellem hvide og sorte. Martin Luther King har kæmpet for sagen. We all had a dream, and now it's become true. Det kunne vi ikke for 50 år siden. Det ville jeg ikke for 50 år siden.